Lukas, kan du prøve at forklare, hvorfor Jyske Bank er med i det her aktive medspiller? Ja, så vi tog jo en initiativ til det her, fordi vi synes det kunne være fedt, hvis vi på en eller anden måde kunne lave et fællesskab i Bjerringbro. Og vi har jo en intention om, at vi gerne vil se, om vi kan gøre en forskel for alle de her unge mennesker, der gerne skulle til at dyrke noget idræt i foreningslivet. Og derfor tænkte vi, det må være en god idé at se, om vi kan få nogle flere aktører med til at stå sammen om det. Jamen altså, i bund og grund, så det, som har været det helt store mål med det her, og skal være det, det er, at vi har hørt sådan, at der er mange af idrætsklubberne, der i den periode, vi har været igennem, samfundet har været igennem, der er der rigtig mange af deres medlemmer, der er faldet fra. Så hvis vi kunne prøve at vise nogle af de idrætter, og vi kunne vise, hvor sjovt det er, og de fællesskaber, der opstår, når det er, man dyrker idræt, jamen så er vi kommet rigtig langt med det, vi gerne vil. Nu har vi haft corona, der har holdt børnene inde i et par år efterhånden, så nu skal vi have dem ud igen, og vi skal ud og have det sjovt, og vi skal have gang i foreningslivet. Jamen altså, man kan jo sige, det, der er interessant, det er jo, når flere aktører egentlig kan gå sammen om at lave en samlet indsats, og vi kan få det til at gå op i en høj enhed. Altså som enkeltforeninger eller som skoler, så er det jo begrænset, hvad vi kan gøre. Men når vi så er sammen med andre, så kan vi jo gøre meget mere og nå længere ud, end vi ellers skulle. Og det tror vi faktisk på, det er en gevinst for os alle sammen. Vi tænkte, at vi kunne alle sammen have en interesse i omkring børnene, omkring idrætsparken, omkring de professionelle sporter også, og prøve at lave noget i fællesskab. Og det har faktisk været fedt at mærke, hvordan vi har været sammen om det her projekt. Så nu er vi snart klar til at løbe det i gang.